hvis du skal lave noget om i dit parforhold, så er det dig, så er det dig selv. Du kan kun lave om på dig selv. Hvad skal til for at bevare et parforhold efter 25 år, så det stadig er godt og nært og varmt og rart? Hvordan bliver man et lykkeligt par? Er du på nogle punkter bange for, at din mand skulle være der utro? Nej, det er han sgu for doven til. Det er virkelig tabu at være jaloux. I dag der har jeg cirka en kunde om dagen. Det startede jo sådan set, da jeg var ganske lille, altså faktisk sådan en 6-7 år, og lavede sådan en lille bitte hat. Og så havde jeg også nogen, da jeg begyndte at gå i skole, så havde jeg nogen med i skolen, og det synes de jo var vældig sjovt. Begyndte jeg også at sælge af dem. Da efter min læretid, der kom jeg så til Canada som 19-årig, hvor jeg fik en hatteforretning derovre. Var der over 2 år, og så fik jeg åbnet senere en forretning ude på Strandvejen. Så fik jeg forretning herude, og der har jeg så været snart i 41 år, og jeg har det dejligt. Så det er faktisk mit liv, kan man godt sige. Så kan det være den her med, at hvis man nu skal give den lidt mere kant og lidt mere bøllen, ikke, så kan man jo bare lade den køre lidt på sned. Og det er faktisk ikke meget, der skal til, men det er jo bare en lille bitte, fordi det er, når man sidder helt skævt, det ser jo ikke bare. Så skulle man være gået hjem for en time siden. Ikke? Altså, ham her, han er træt, ikke? Han skal hjælpes hjem nu. Så det er jo ligesom den, vi har samtidig talt om med knapperne i skjorten. Altså en knap åben, det er afslappet. 2, okay, det er virkelig afslappet. 3, nu har man tjek på sig selv. 4 og 5, så er man altså en meget fordrukken Dario, som skulle være gået hjem for længe siden. Ikke? Så det kan være bitte små ting, der er forskel imellem meget elegant og kom godt hjem. Ikke? Mm. Hvad angår maleriet og hans klassiske malestil, er han også kommet langt omkring. Han har jo lavet adskillige altertavler til kirker i hele verden. Da jeg startede med at male, og jeg maler jo ganske klassisk og så absolut naturalistisk, om man vil. Og det var jo i 60'erne og 70'erne, og sågar op i 80'erne, var det fuldstændig håbløst. Det var et rene kitsch, det var rædsomt, det var forfærdeligt, sagde folk. Men jeg blev jo ved alligevel også. Og det er jeg da glad for, at jeg gjorde, for det har jeg haft umådet glæde af. Og jeg må også måske lidt ubeskeden sige, at jeg har da nyt stor anerkendelse ved det også. Alle huse er jo solgt under hånden til hvem som helst. Og slet ikke til mindre bekendte, for huspriserne steg jo så meget, så man solgte jo fanden. Man kunne ikke lide at sælge til sine kammerater, fordi de nåede helt op i 1 million. Ikke? Men selvfølgelig er stedet blevet mere, fordi det så røg op i pris. Men det er ikke kun derfor, for der sker jo også det, at en anden generation, der kommer nu, der er begyndt at være sådan grundejertanker. Det er den, der hedder min udsigt. Det har vi jo aldrig snakket om før. Min udsigt. Dengang vi fik vores kontrakt, så lavede man en venteliste på den led, at man sendte ud til lokalavis og andet, at folk kunne komme en dag og lade sig skrive op. Og der var 2.000, der kom, hvorefter alle, selvom kom ned i en tombola, så trak man 75 numre. Sådan. Men der er stadigvæk en chance. Det er, at der er mange af de gamle, tørstige ungkald tilbage. Nu kan mange af dem ikke drikke så meget mere. Men hvis man skal hurtigt ind, gifte sig med sådan en ungkarl, og de ryger som fluer i øjeblikket, så har man snart snotten ind. Så det er stadig muligt.